I dag skal vi igen spille Five Nights at Freddy's part 2. Ikke? Jo. Vi spiser igen det der klamme slik. Vi dør. Det næste, så dør vi ikke. Og I kan se igen, så er vi spillet her. Jeg tror, at vi kan finde sådan noget. Nej, det tror jeg ikke. Nej, jeg vil ikke dø. Okay, så er det, dengang er det din tur til at spille. Ja, hvis jeg bliver bange, så er det dig, okay? Nogle gange slukker det kameraet. Og så tænder de det igen. Så smadrer de kameraet. De er dumme. Er du bange? Ja. Jeg går lidt. Fuck. Er du ikke bare bange? Jeg går lidt tilbage. Må lige se en ting? Du kan ikke åbne Music Box igen. Nej, Puppet er der ikke. Det var vigtigt, at du holder øje med den der. Det er der altså sådan. Kom her, der er ikke sket noget nu. Er du bange? Ja, det er lidt skummelt. Okay, hvis det er et. Hvad? Det er lidt skummelt. Jeg vil ikke dø. Det er sådan et stort chok, det giver dig. Ikke? Ja, og man ved ikke, hvornår de kommer. Et af en. Nu starter. Det er pisse meget starter. Okay, men de er ikke gået endnu. Så de er der stadig. Fuck. What? Ej. Nej, nu er han der gået. Okay, jeg tror faktisk, han er i... Enten han spiller guitar. Jeg flash lidt, så går han måske væk. Nej, det er kun til Bonnie. Nej, det er kun til Fox. De hjælper. Kan du godt filme? Jamen, jeg filmer. Nej, jeg filmer, okay. Okay, her, værsgo. Tag kameraet. Vi kigger igen væk. Tag musicboxen, jeg filmer lige. Man kan kigge igen på robotterne, okay? De er der alle sammen, men jeg skal lige holde øje med den Bonnie der. Hvor fanden? Spiller stadig guitar. Hvis du kan høre noget, at nogen... Okay, jeg skal lige skrue lidt mere op, så jeg kan se, om jeg kan høre noget. Bonnie er der stadig. Stop. Bamsen er her stadig. Bonnie er væk. Kig på vent. Ingen den vent. Bonnie spiller ikke guitar mere. Men hvor er Bonnie så? Så kig i vent. Balloon Boy er også væk. Men hiv lige den her op, hvis det er okay. Hørte du? 11. Jeg går lige ud her på selve. Der er ikke nogen her. Der er ikke... Har du set venten? Jeg har tjekket venten. Jeg kan godt tjekke igen. Ingen der. Nej, ved lyset. Bonnie er der. Jeg har fundet Bonnie. Tag den. Det kan godt være, der... Du filmer, okay? Jeg er alt for bange. Det kan godt være, der er nogen, der måske lige har set Bonnie, mens jeg ikke så det. Jeg kan se Foxy. Hvad gør jeg? Tryk på det her, Simon. Ja, Bonnie står herude på gangen. Skal jeg bare flashe ham? Hørte du det? Jamen, kom her. Kom. Foxy nu. Jamen, Foxy står så herude på gangen. Jeg flasher ham. Tryk på at sætte 5.000. Det gør jeg. Jeg sidder bare og flasher ham. Og så hold det. Er han væk? Nej, han er der stadig. Men jeg tror lige, vi skal winde. Den var helt væk. Undskyld, hvis jeg ikke filmer så godt, men det er lidt svært. Film igen nu. Det er også lidt... Det er derfor, jeg ser. Hvad er det der? Hvad sker der? Det er en challenge. What the fuck? Kan du godt gøre det? Gå den vej. Hold det. Tag follow ham. Jeg follower Puppet. What shall I do? Skal jeg bare følge efter Puppet? Ja, det er challenge. Kan du så ikke lige filme, fordi det er lidt svært at holde kameraet og se, hvad der foregår. Jeg følger efter Puppet. Bare roligt, det er bare en challenge. Her sker der ikke noget. Jo, det er lidt jumpscare. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg har aldrig...
Puppet går nedad, det gør vi fandme også. Hej lille Puppet, vi følger... du er alt for tyk, så du ikke kan komme forbi. Puppet. Ikke gå for tæt på mig. Nå, men hvorfor er det, man skal følge efter Puppet? Det ved jeg ikke. Skal du gå ind i kassen? Det. Det er derfor, jeg siger, det er lidt scary. Hvad var det der for noget med en challenge? Ja, hvad mener de? Hvad man skal? Jeg filmer igen. Fuck. Okay, lad os se. Jeg vil nu jumpscare, så trick or treat. Nej, et lille trickshot. Jeg skal lige prøve at ramme ham lige i munden. Vi skal prøve. Det er så svært med at filme med kameraet. Prøv at se. Prøv at holde det her på at ramme. Giv mig kameraet. Det er som der med liv med til. Men det er det ulækre spil, vi har der. Og det er fandme skummelt. Og jeg havde ikke regnet med, at det var Bonnie, der flækkede op i ansigtet på os, men det var ikke den her gang. Ja, kiggede hun ikke bare sådan. Sådan her. Hun hoppede sådan her. Lige op i ansigtet. Ja, jeg havde øjnene sådan. Ja. Nej. Kom down below. Prøv at se, at det her er scary. Jeg filmer lige vent. Er det her scary? Venlig. Jeg filmer ikke ordentligt. Okay, prøv igen. Det var sådan, at kom bare frem. Lige op i ansigtet på hende. Hvis I ikke ved, hvem det var. Det er den her, der afbrydes ansigt. Der er den blå der. Ja. Og der er måske nogen, der jeg sad og filmede på kameraerne, at der var måske nogen, der så Bonnie. Men jeg så ikke Bonnie, der lys. Og så kom jeg tilbage og så Bonnie. Du skal kigge i vænken, sådan ved lysene. Men det var ved de der partybord, der så jeg ikke Bonnie. Og jeg tror, det var derfor, jeg blev flækket. Rolf skal sige, hvor du skulle kigge hen. Okay. Du skulle kigge. Men du spiller. Og ikke noget med at blive bange, vel? Du skulle kigge her, det hvor han var. Ja. Nå, hvad så hvis jeg går væk? Nå. Skal jeg så spise igen den her? Jeg overgår ikke mere. Det smager simpelthen så dårligt. Okay, nej. Stop lige. Du spiller lidt. Jeg tager nogle jalapenos, okay? Så kan du... Okay, skal jeg filme imens? Ja. Bare spil det mere. Ja. Lad os se. Ingen der. Lad os kigge herover. Ingen der. Det biber. Den var tæt på at være helt nede. Ingen her. Bamsen er her stadig. Ja. Det går fint. Filmer ikke lovende. Bamsen er her stadig. No. Hvad? Jeg er grønne jalapenos. Lilla. Dem der. Ja, og Og I kan også se det. Det står her. jalapenos. Men der er ikke sket noget endnu. De er her alle sammen stadig. Kan du ikke lige filme her, fordi det er svært at filme og spille på samme tid. Lad mig prøve. Skal jeg filme? Hvis du prøver, kom. Der er ikke nogen, de er stadig på at kigge ind på kameraet. De står der stadig, hvor de skal. Nej, okay. Spiller ikke guitar, er ikke der. Jeg skal vise dig, hvor jeg tjekkede, hvor Bonnie var. Hvor er han? Kig igen med lysene. Jamen, prøv det. Bonnie var her ved mig. Prøv at komme og kigge. Okay. Bonnie sad her før. Kig igen, hvis det var lys, hvad jeg sagde. Lys. Gå ud af kameraet. Han er ikke... Chica er også væk. Ja. Ej, det er virkelig skummelt. In a wine. Undskyld, jeg ikke filmer ordentligt, men... man glad i loftet. Bonnie er her. Jeg har fundet Bonnie. Bonnie sidder i party room 2. Lige der.
Patrick, kom nu.